Det er en kold vinteraften, og Timothy er på vej hjem fra arbejde. Jeg vil ikke. Stop! Næste morgen ligger Timothy helt bevidstløs i en gyde. Der er blevet begået et forfærdeligt overgreb. Hvad er der sket? Jeg er blevet voldtaget. Vi bliver nødt til at lave en efterforskning af det her. Det går ikke det her, at vores bror bliver voldtaget. Nej. Der er blevet begået en voldtægt i byen, og vi leder lige nu efter gerningsmanden. Så hvis I finder den her person, så må I meget gerne kontakte os. Og vi hænger selvfølgelig os selv rundt i byen. Shit. Det er mig. Det er mig. Det er ham! Jeg har ikke noget andet valg. Shit, der er han! Hey! Fuck dig, din voldtægtsforbryder. Det er ikke over endnu. And so this is Christmas, for weak and for strong, the rich and the poor one. Det her er konsekvenserne, når man overskrider samtykkeloven.